Det er fredag morgen på Falkstationen i Fredericia, og det skal hurtigt vise sig at blive en travl en af slagsen. Sydgående tavle, jeg ved ikke, hvad det er. Skillevognen sendes til stedet med blink og sirene for hurtigst muligt at få fjernet genstandene fra kørebanen, så der ikke sker trafikuheld. Vi skal til et rådyr, der skulle være påkørt på motorvejen nede ved afkørsel 66 Kolding. Lige ude for der. Mellem 64 og 65 står der. Det er et mærkeligt tidspunkt, der er rådyr på. Det er der normalvis lige i skumringtiden, de plejer at løbe på tværs af motorvejen. Der er nok en bil, der kører ind i den. Der har vi så nogle poser med, og alt efter hvor hurtigt så rådyr nu er blevet ramt, så pakker vi dem i poser, så har vi fryser på stationen, hvor vi lægger dem i, hvor de så bliver afhentet en gang i måneden. Vi er ned i Vorsorsgade i Vejle og starte en Mercedes Sprinter, som vi så se om det er en, der er stået stille længe, eller der er anden problem. Så skal du se, her holder lige en taxamand herinde og venter på os. Man kan sætte strøm på herinde, eller om du skal ned til batteriet. Men det ved jeg, at jeg ikke skal. Nå. Det har jeg aldrig prøvet, nemlig. Nej, det har du ikke. Hvor batteriet sidder, fordi nogle gange... Den her, det er nemlig plusset, skal jeg sige dig. Nå for helvede. Okay. Så lærte du noget i dag også, hva'? Ja. Er ikke dejligt? Sætter vi plussen på herover, så finder vi en... Er det ikke den derovre? Jo, der kan jeg så ikke lige nå. Lige nøjagtigt. Det er så lige det kan den nok ikke. Så må jeg lige have det her lavet om. Så lige se, om jeg ikke får den her med. Det tror jeg. Så skal du se. Så prøver du at starte. Jamen, det er godt. Har du holdt for længe med lys på, eller hvad? Jeg har holdt en halv time med at ryge fyr. En gammel bil længe, jeg holdt to timer uden problem. Du skal bare til at arbejde mere for varmen, det er det, der hjælper. Så kan du igen. God tur. I skiltevognen er Michael ved at være fremme på skadestedet. Så begynder jeg lige at bremse trafikken ned. Hvad ligger derhen fremme foran?
Det er ofte med livet som indsats, at Michael våger sig ud af bilen på motorvejen. Den særligt indrettede skiltetrailer giver tegn bagud til, at bilister skal nedsætte farten og være ekstra opmærksom. Efter udført indsats skal Michael melde tilbage til Vejdirektoratet, at vejen igen er farbar. Nu skal jeg lige ringe til Vejdirektoratet og give dem besked om, at vi har udført opgaven, og at de så kan få fjernet trafikmelding om det påkørte rådyr. Det er Michael fra Falk Tavlevogn. Og Michael? Motorvej E45 sydgående ved afkørsel 66. Ja. Et påkørt rådyr. Ja. Den er fjernet. Det er fjernet. Har du kilometer, Michael? Ja, jeg lister lige så stille og roligt dernede af. Lige så du kan få en kilometrering. 2 sekunder. Ja, selvfølgelig. Og den lå ved 64 over 4. 64 over 4. Perfekt. Tak, Michael. Selv tak. Du må have en god dag. I lige måde. Dyr, der mister livet i trafikken, opbevares i en fryser på Falkstationen, og denne tømmes af et godkendt firma, som bortskaffer dyrene. I perioder er flere frysere i gang på samme tid. Hvor fint, så er plads i, ikke? Det er den her. Det bliver aldrig godt. Mit navn er Christoffer. Jeg kører til daglig den her vejservicevogn, og nu skal vi se, hvordan den kan bringe dig videre. Herinde har vi diverse værktøj, så vi kan lave nødreparationer på stedet, så vi kan få kunden videre. Alt det gængse værktøj, som man også findes på værkstederne, plus at vi har fået motortester i, så vi kan udlæse fejlkoder på bilen på stedet. Et af de værktøjer, vi bruger rigtig meget i dagligdagen, det er vores booster, som vi har med ud til kunderne for at yde starthjælp, som er en stor del af vores hverdag. Herinde har vi udstyret til hjulskift, også en del, som vi bruger i dagligdagen, både til lette køretøjer og til tunge køretøjer, som lastbiler og busser. Vi har brændstof, benzin og diesel til tørløber, og til de batterier, vi er ude at teste, som simpelthen er faldet sammen på grund af vejr og vind, så har vi ekstra batterier med, og de batterier, vi ikke har med, dem kan vi igen gå online og slå op, hvor vi kan forvandle dem hen. Vores motto er, at vi laver 9 ud af 10 biler på stedet, og skulle man være uheldig at være den 10. så har vi muligheden for at tage kunden og bilen med på værkstedet. Bilen her, den er også udstyret med spil, og det bruger vi både til at trække havarister op i grillen, og vi bruger det også til fritrækning, hvis folk de kører i grøften.
Ambulancen rengøres og vaskes dagligt. Det arbejde udføres af ambulancepersonalet i stationstiden, hvor de venter på nye udkald. Netop som Majbrit kører ambulancen ud af vaskehallen, går alarmen til indkørsel 1. På vej mod skadestedet gør Axel og Majbrit sig mentalt klar til den opgave, de kommer ud til. Jamen, vi er på vej ud på en virksomhed her i Fredericia, hvor der er en, der står, han er faldet og ramt af en gaffeltrukke. Eller ramt hovedet med en gaffeltrukke eller sådan et eller andet. Så er det ikke altid, det lige stemmer overens, det der står så nu. Nu ser vi lige, når vi kommer frem, hvad der egentlig er sket, så tager vi den derfra. Den er den i så? Jamen, gaflen er nede i jorden. Nede ved jorden. Ja, okay. Så bare... ja. Er det baghovedet, du ja. Står? Ja. Okay. Skal du se, du skal bare fortsætte med at holde hovedet der, så er det rigtig fint. Nu undersøger jeg dig lige, og ja. Så siger du til, hvis der er det går ondt, eller? Ja. Du har du ondt i nakken? Jamen, det er ondt. Jamen, er det i nakken? Ja. Den tilskadekommende klager over smerter i nakken, og det gør, at den tilskadekommende skal fixeres på et spineboard for at støtte patienten bedst muligt, hvis der skulle være tale om skader på nakke eller ryg. Jeg prøver bare lige at fjerne kraven her engang. Prøv at sidde stille og roligt, så godt som du kan der. Var det ondt her? Nej. Du har ikke ondt ned i ryggen eller noget? Nej. Du ser, det der sker nu, det er, at når du siger, du har ondt i nakken, så ligger vi der, så får du sådan en halskrav på, så ligger vi der på sådan en bræt. Ikke? Og det er at være på den sikre side, og når du siger, du har ondt i nakken. Det er ikke sikkert, der er noget, men det er simpelthen, vi går bare med liv af mig selv her. Du er bare klar til, at vi skal have patienten her have ham på et spineboard, som det hedder. Det er det orange bræt her. Så skal han påføre sin halskrav også, som gør, at vi stabiliserer hans nakke og hans ryg, og så bliver han fuldstændig spændt fast på brættet her. Som gør, at vi kan hindre de yderligere skader, hvis han har en skade på nakken eller på ryggen. Jeps, så siger du kom. Tak. Ja, det er påvagten. Wow, der kommer lige ind med to kalopasmer og sådan. Det er godt, du. Hej. Ved du, hvordan dit blodtryk, det plejer ikke? Prøv at se, nu får du den her krav på, det kan godt være sådan. Den er altså ikke sådan særlig behagelig at på. Det er meningen, den sådan. Den sidder altså stramt. Ja. Yes. Det var sådan, så kan du faktisk tage over igen. Ja, fordi så, hvis du holder heroppe ved ørerne, så er det rigtig fint. Så kan vi nemlig lige arbejde begge to. Og så må jeg hjælpe med at løfte dig, når vi kommer så langt. Det gør vi. Det er jo en ekstra mand, så... Super. Ja, så kan vi heller ikke få flere overkærlige også. Så skal vi have et større rum snart, ikke? Ja, der er jo rum heller. Så... Det her. Det, der skal ske nu, det er, at vi rejser dig op. Ja.
Og det foregår stille og roligt, og du holder hovedet imens. Og du bevæger ikke hovedet. Og hovedet, du kigger bare lige ud. Og når vi så lige er kommet op og stå, så tager vi den derfra. Ja. Michael, vil du lige komme her? Yes. Så får vi ham op og stå. Så fint. Så kører vi til stålet væk der. Hvis du vil tage fat op i toppen der, så følger du med lige så langt. Han kommer helt ned på gulvet lige. Ja. Er vi klar? Ja. 1, 2, 3. Så tager vi bare stille og roligt. Vi lader dig bare læne lidt bagover. Bare lader dig læne bagover, vi har det. Det er så fint. Kan du lige så hurtigt sætte dig om bagved? Yes, så har jeg hovedet. Vil vi ikke bare have en af de andre til at tage hovedet? Jamen, vi skal lige have ham lidt. Hvor gør du ondt? Ja, det skal vi faktisk. Om i hovedet, ja. Når vi bare hovedet. Så skal vi have ham trukket lidt opad. Så hvis du tager ved på samme sted som... Det er nærmest de bukserne, vi skal... Du skal bare lade dig ligge helt stille. Og på 3, 1, 2, 3. Sådan der, det er bare fint. Det er rigtig fint. Kan du overtage hovedet her? Jeg træder lige ind over dig. Fryser du, eller hvordan? Nej. Skal du se her, nu får du alle de her seler på, så du bliver spændt helt fast på det bræt her. Du lægger lige tæt op mellem dine ben. Det er bare ligesom stunder over, hvem der er i hovedet her. Lige armen op der. Den hopper lige her, ikke? Jo. Hvis du bare tager den op i skulderen, når du er klar til næste. Så... Jeg kan ikke bare tage hovedet på den her. Ja. Sådan der. Vi tager på fødderne, vel? Er I klar? Ja. På nu. 1, 2, 3. Nu. Er der en af jer, der lige kan tage ved her? Det kan jeg være. Tak skal du have. Pas på jeres rygge. Det er varme. Ja, det er rigtig fint. Super. Tak for det. Nej, jeg kom til at vente. Du kan se, vi vipper altså lige lidt med dig. Vi er ikke helt oppe. Nej. Kan du have den selv op? Ja. Jeg henter lige udstyret. Inde i ambulancen gørs den tilskadekomne klar til transporten til sygehuset i Kolding. Helt sikkert sidder det godt. Nej, det er nu, man har en jakke derinde. Ja, jeg henter det lige. Ja. Så jeg kan få til at strække den arm her, så sætter jeg lige udstyret på igen her. Nu siger du glæd på en flaske. Ja. Ja. Ej, det var dog uheldigt. Nu må jeg se. Så får du lige sådan en af dine fingre. Ja. Så fik jeg din jakke med. Jamen, det er bare det. Det giver det herfra. Du har ikke fået kvalme eller noget? Nej, det synes jeg ikke. Nej. Jeg kan ikke få en lille skrue og så en lille brød. Jo. Det er en lille brød. Men ellers så... Jeg fik slet ikke lige fat i, hvordan det var sket. Jamen, han er simpelthen bare snublet.
og så falder han, og så slår han så hovedet ned i... I sådan en gaffel. Det er jo oppe på tårnet. Ja, men det... Nå, okay, ja. Det er ikke som det er oppe i gaffel. Det er jo nede ved jorden. Ja, det er det. Ja. Okay. Se, du får lige lidt frisk luft til næsen her. Du kan godt lige kilde lidt. Flere seler på, for at det ikke skal være løgn. Vi var ude på en arbejdsplads, hvor en medarbejder uheldigvis glider ude på jorden, og der står der så sådan en gaffeltruk ved siden af, som han slår baghovedet over i. Og det har så givet ham en flænge i baghovedet, som han skal ned og undersøges for. Da vi kom ud, der var flængen faktisk allerede forbundet af medarbejder derude, så det var rigtig fint, men i og med, at han klager over nogle nakkesmerter, så laver vi lige den sikre pakke, og det er, at vi lægger ham på det her orange bræt, et spineboard, som gør, at vi stabiliserer patientens nakke og ryg. Så skulle der eventuelt være en skade på nakken og ryggen, så gør vi det i hvert fald ikke værre. Så han får lige hele turen, men vi kører stille og roligt til Kolding, fordi han er stabil over hele linjen, han har det godt. Har ikke fået det værre, efter vi er kommet frem, og det hele det ser egentlig stille og roligt ud. Der står, han er vågen og klar, og A, B, O, K, og det betyder A, at han har frie luftveje, og B, det står for vejrtrækning, altså breathing på engelsk, og den står også, at det er OK. Så der vil der ikke altid komme en læge med ud, men en læge kommer med ud, hvor der er lidt voldsommere meldinger på, og det kan fx være hjertestop eller vejrtrækningsbesvær. Færdselsuheld kører de med ud på også. Så det er sådan graden af alvoren i det, der bestemmer, hvornår lægen kommer med. Ja. Okay. Ja. Ja. Åh, der virker stille hernede i dag. Jeg er lige sammen med en kollega, der er ikke lige så gammel i går her, så hun kommer også lige. Goddag, Finn. Jeg kan ikke dreje hovedet. Nej, men jeg kan da se, at du kan snakke i hvert fald. Ja. Det er der andre, der kan. Det er helt vejligt. Det kan da en omgang, hva'? Ja. Så lige på en fredag. Ved du hvad, sådan er det. Lige om til weekenden. Du skal ikke have lov at slippe, Finn. Min kollega Vivi, hun kommer lige. Hun har været her lidt længere tid end mig, så jeg er lige med. Så med derfor kan jeg jo godt hilse pælen på. Ja, men Finn, han snubler, han går sådan der flasker ud på hans arbejdsplads i Carlsberg i Fredericia. Og så træder han oven på en glasplads og snubler. Ja. Undervejs slår han baghovedet ind i en gaffeltruk, som der så altså, holder stille, ja. Og falder. Og har så været over på gå og sidder lige deres ved indgangen der, da vi kommer. Ja. Og klager over... Herovre under nakken, og når jeg trykker her i midten, så siger det rundt, og der har været lidt tomt ned i ryggen. Så ja. Derfor så, ja, for at være på den sikre side, og når han har ondt i nakken, så skal det. Så, men ellers helt længe baghovedet, og han har ikke ondt nogen steder nu, sådan udover hvad man nu får, når man ligger på det bræt der, og stadigvæk lidt ondt i baghovedet, og ellers så føler han faktisk, at han har fået det lidt bedre, efter vi er kommet af steder og sådan. Ja. Så.
Der er fine værdier, det er lidt højt blodtryk, men ellers ikke noget. Nej. Og ingen smerter. Skal du se, Finn, vi løfter dig lige over på deres leje. Ja, ja. Hvordan passer det med længden derovre? Det passer fint. Ja, for dig til at det her. Jeg tænker, hvis vi sådan bare sådan halvvejs... Sakser ham over. Ja, der trækker sådan lidt i stedet for, hvis det ikke løfter sådan. Ja. Sådan der. Yes. Det er lige en spændende. Det er det, jeg skal have. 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 Det er det, jeg